c'était tout bien. Ah, de der papir er lavet her. Den video er lige splittet her. Skal jeg lige have tår saft, så jeg tørste. Der er lige så. Jeg kan lige hente et stykke lieret papir. Sæt kryds ved dem, jeg havde i forvejen, så man har flere af. Såkaldte dobbeltdublader, så jeg kunne starte med at tage dem. Jeg skal lige have min kryds her. Så 1971, nummer 37, så kan jeg strege det nu, 74, nummer 13. Dem har han tre stykker af. Vi streger den nu. Og 75. Har han nummer 49. 76 er slet ikke med her. Så 1978 har han nummer 24. Nu vil jeg bare skrive parentes 1, så er jeg sikker på, at jeg ved, at der er 1. 1978, 24. 1979, nummer 50. 1980. Nummer 11. 1981. Nummer 12. Og nummer 27. Nummer 42. Og 44. Jeg så streger alle den ud, så vil de krølle den samme. Lige tæl, hvor mange der er. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 stykker af dem, jeg har der. Nej, jeg skal have 5 kilo af cirka 100 blade, eller sådan 80 blade, eller sådan. Nej, det passer ikke. Det er 50 blade, 40-50 blade, det er cirka sådan 100 gram, men han tager noget af vægten fra.
Så var der nogen, han havde rigtig mange af. Fire. Nå, så har han 1997. Nummer 11 havde han 5 af. Tolv havde han 5 af, og 32. Så det var sådan set det hele her. Men jeg kan ikke bare bestille det hele, så bliver jeg mega mange der, så det er 15 blade her. Plus 15 styks. Det er 20, 28, jamen så kan jeg jo tage nogle flere med. Ja, 1971 havde han tre stykker af dem. Nummer 46. Og 73. Nummer 5 har han tre. Det er sådan de ældste. Det er 70, 1970. Nå, så lad os tage 1970 med. Enogfyrre har han to af. Så kan vi smide den ud. Så er der 78. Ja, så er der 1974 her. Nummer 9 og 3, så vi krydder den sammen. Ja, det er 74. Så er det 78, 79, 87, nej, det var 90'erne her. Femogfirs, 88, 90, og så er det den sidste her. Det var dem med nummer 53. 1987, nummer 53, tre af dem. Så kan vi prøve den sammen, og så kan vi lige gemme det her. Dobbelt, duplet. Bestilling. Nej, så er det det her. Det er det, man har. Det er dem, jeg har af selv her i forvejen. Dem har jeg 13. Kan jeg få 13 mere af dem? Og så har jeg 19, trods 97. Her, der har han 5 af hver. Det er 15 styks.
Så har jeg nogle flere der, så dem for 93, så kan jeg jo lige prøve at få mig en sammen hurtigt. 13 styks plus 15. Plus 11 plus 6. 8, 9, 10, 15 er en mængde. 2. Det er 45 styks. 45 tegnesager. 5 kilo, det kunne nok lige være der, så det kunne jeg godt gøre, måske. Og så skal jeg ringskrive, de laver en ny en af den her, fordi jeg glemte at tælle min egen med. Så nu gider vi ikke mere. Han har heller ikke svaret nu, om der er 5 kilo. Og der er to kasser på, på 20 kilo. Det vil jeg få svært nok. Jeg skal ikke gå i gang med en tredje kasse, så der kommer 50 kilo eller 60. Det kan jeg altså ikke få hjem. Jeg kan ikke bære det hjem. Så. Så vil jeg smide det ud, og så har jeg to Netflix-videoer her. Så vil jeg stoppe videoen.